Hej, Carl. Assad, hvad fanden laver du her? Rosa ringede efter mig, så jeg tog en sidste færge. Hun har fortalt, hvad det handler om. Hvad? Det ved jeg jo ikke engang. Ja, det er derfor, hun ringer til mig, Carl, for hun synes, du er åndssvag. Har du enkelt eller dobbelt seng? Du kommer ikke til at sove her. Alt er booket. Det er derfor, du har fået kælderværelse. Du kommer ikke til at sove her. Prøv, jeg sover tungt, og jeg har masken med. Ja, så sover tungt ud i bilen. Godnat. Carl. Stopper den kraftigt. Assad! Assad! Hey! Assad!